Når du skal lave den her barnevognskæde, så starter du med at lave citronerne, som du skal lave 3 stykker af. Men du starter med at lave den her ring, og så laver du lige en LM, og så 6 FM. Og når du har lavet alle 6 FM ind i ringen, så trækker du bare snoren, for så bliver den spændt sammen. Og derefter så skal du lave 2 FM i hver, så at der bliver 12 hele vejen rundt. Og når du så er færdig med at lave alle 12, så trækker du bare lige snoren en lille smule ud, så den ikke falder ud. Og så imellem den første, der sætter du en snor, for at du er sikker på, at du ved, hvornår at du har nået en runde. Og nu er det tid til at lave en FM i hver hele vejen rundt. Og når du har lavet den sidste, så trækker du den lige igen lidt ud, og så rykker den grønne snor en tak op, sådan så at du igen ved, hvornår du når en runde. Så den skal rykkes hver gang. Nu skal du så til at lave 1 FM i den første, og så 2 i den næste. Og så fortsætter du, til du er hele vejen rundt. Så her laver jeg 2 i den, og så 1, og så 2. Nu skal du så lave 2 FM, så 1 i den første, 1 i den næste, og så 2 i nummer 3. Og så igen 1 i den første, 1 i den anden, og så 2 i den tredje. Og nu skal du igen lave 1 FM i hver hele vejen rundt, så det er bare en enkelt i hver. Her der skal du lave 1 i de første 3, og så 2 i den næste. Så det var 1, og det var 1 i den næste, og 1 igen, og så 2 i den fjerde. Og så fortsætter du hele vejen rundt. Og nu er det så 1 i de første 4, og så 2 i den femte.
Nu skal du så tage 1 FM i hver hele vejen rundt i 10 runder. Så hver gang, at du rammer den grønne snor, så er det en god idé at lige sætte en streg på et stykke papir, sådan så at du ved, hvor mange runder du har taget. Og husk at rykke den grønne snor hele tiden for hver runde, sådan så at du ved, hvor runden den slutter og starter. Og nu skal du så lave 1 FM i de første 4, og så i de næste 2, der skal du tage dem sammen. Så der tager man den yderste fra hver, som du kan se, at jeg gør nu her. Tager den yderste fra hver, og så tager snoren igennem. Og så fortsætter du bare hele vejen rundt med 1 i de næste 4, og så 2 sammen. Og nu skal du så tage 1 FM i de 3 første, og så 2 sammen igen. Så du tager 1 og 2 og nummer 3, og så de næste 2, det er så sammen. Og så tager du en hel runde, hvor du bare laver 1 FM i hver. Næste runde her, der tager du i de første 2 1 FM, og så 2 FM sammen. Så du starter bare med 1, og så 2, og så de næste 2 skal så være sammen. Og her der tager du 1 FM i den første, og så de næste 2, de skal så hækles sammen. Her tager du så den grønne snor ud, og så trækker den gule lidt frem, så at du kan fylde citronen op med noget fyld. Når du er færdig med at fylde citronen op, så tager du den grønne snor på igen, og så trækker du den gule ned til hækkelpinden, så du er klar til at lave en hel runde med 1 FM i hver. Næste runde, der skal du tage 2 sammen, og det skal du så gøre 6 gange. Og når du cirka mangler 1 tilbage, så træder du bare den grønne snor ud for at lave den sidste, for det bliver rimelig svært, når du kommer tættere på, at der ikke er så meget plads længere. Men når du så har lavet den sidste, så klipper du et godt stykke af garnet af, så at du har nok til, at du kan sy den sammen. Og trækker bare den gule snor hele vejen igennem. Så tager du en nål på, og så syr du bare hele vejen rundt om den du lige har lavet. Der kan man lige lave sådan en loop ved hver.
Og det gør ikke noget, at man kan se lidt øverst, at det er her, den er blevet syet sammen, fordi at der kommer nogle blade, som dækker over det, sådan så at det ikke er så tydeligt. Men du strammer bare til, når det er. Her der tager du bare det sidste og går igennem hele citronen og så ned i et godt stykke i den, og så klipper du det overskydende fra, for så går den ikke op igen. Nu skal du tage at lave bladene. Her starter du igen med at lave den her ring, og den her gang der strammer du den bare til hæklenålen. Og så laver du så 5 LM, som er det her lysmasker. Og så laver du 2 ekstra. Og så looper du garn rundt om hæklenålen, og så igennem den. Der så springer du så de første 2 over, og så igennem den tredje, og så gør du det 3 gange. Og de næste, der laver du bare en enkelt FM-maske. Og så lave en ekstra. Og nu skal du så lave en af de her stangmasker, som de nu hedder, i de næste. Og i den sidste laver du nogle stykker, så at det passer med, at den kommer til at runde på en pæn måde. Jeg tror, her laver jeg 5 eller 6. Og så kører så snoren igennem, tager så den næste, og så laver en LM-mask, og så tager jeg så en hel runde, hvor jeg laver FM-masker i hver. De her blade skal der laves 6 stykker af, 2 til hver af citronerne. Når du så er færdig, så klipper du det snor, der var inde midt i den af, og så skal du så til at sy den sammen, eller sy dem på, som du føler, at de ser pæne ud på citronerne.
Nu skal du til at lave de her små kugler, som der skal bruges 12 stykker af. Og der starter du igen med at lave den her ring, og så 1 LM, og så 6 FM. Og når du har lavet den 6., så tager du og strammer til. Og så i hver FM, der laver du 2 styk, så at der kommer 12 hele vejen rundt. Husk igen at sætte det grønne stykke garn på, så du ved, hvornår din runde den starter og slutter. Nu skal du så tage en runde, hvor du laver 1 FM i hver hele vejen rundt. Og her der skal du lave 1 FM i den første, og så 2 i den næste. Så 1 i den første, og så 2 i den næste. Og så laver du 2 runder, hvor at du tager 1 FM i hver hele vejen rundt for 2 runder. I næste runde, der tager du 1 FM i den første, og så de næste 2 sammen, der hvor du tager de yderste og hækler sammen. Og så 1 FM i næste, og så 2 sammen. Næste runde, der tager du 1 FM i hver hele vejen rundt. Og nu er du så nået til at lave 2 FM sammen hele vejen rundt, så det er 6 gange, du skal lave dem 2 FM sammen. Men du skal også have fyld i, så det kan godt være, at du slutter efter de første 4, og så lige tager en pause for, at du kan putte fyld i den, og så laver de sidste 2, ligesom jeg gør her. Så trækker jeg lige garnet op, og så tager jeg noget fyld, og så fylder den op. Når jeg så har puttet det sidste fyld i, så tager jeg igen snoren rundt om hæklenålen, og så lige trækker eller laver de sidste 2 FM, 2 eller 3, alt afhængig af hvor meget før man er stoppet. Og når jeg så har lavet den sidste, så klipper jeg så noget overskydende garn af, og så trækker jeg igennem, for så skal jeg så til at sy sammen, ligesom vi gjorde ved citronerne.
Man kan her til sidst forme dem lidt med fingrene, hvis det er, man ikke synes, den er helt rund. Men det gør ikke så meget, når det er, man får dem på snoren sammen med citronerne, så bliver den mere rund. Ligesom den her, den er lavet rigtig flot rund i forhold til den, jeg lige har lavet. Når du så har alt, hvad du skal bruge, så tager du en snor og klipper et godt stykke af, hvor du så fører dem igennem nålen og så ned på snoren. Og jeg har så valgt, at jeg vil tage fra der, hvor jeg sluttede på de her kugler, og så ind til starten af dem, for så er de alle sammen ens. Så jeg finder, hvor jeg har sluttet den, og så stikker nålen hele vejen igennem op til toppen, sådan så de er ens hele vejen rundt. Og så der skal jeg så tage 3 først af de her kugler, og så 1 citron, og så igen 3 kugler, og så 1 citron. Og når jeg så er færdig med det, så har jeg marvsnore i begge ender, som hænger løst, som jeg nu skal til at lave sådan nogle små, lange hæklede snore til, hvor jeg starter med at lave den her loop rundt om hæklenålen, og så laver jeg så 50 F eller 50 LM i den. Og så laver jeg så plus 1, fordi at den skal man springe over, når det er, man så vender rundt. Så her, der springer over den først og går i den næste. Og så laver man bare 1 FM hele vejen ned. Og når jeg så er nået til at lave den sidste, som jeg laver her, så klipper jeg bare det overskydende stykke garn af. Jeg lader lige noget være, sådan så at jeg har nok til, at jeg kan sy den ind i den her snor, jeg er ved at lave. Her der får jeg den lige syet ind, sådan så at den passer. Og sådan så at snorene de er væk. Og når jeg så er færdig med det, så finder jeg midten af den, og så syr jeg den så på den sidste af de kugler, der er her, hvor det overskydende garn er. Jeg syr den på, som jeg føler, at den sidder bedst, og det synes jeg ved, at jeg syr lidt frem og tilbage, for at jeg ved, at den sidder ordentligt fast. Og når jeg så er færdig med det, så har jeg de her loopringe, som jeg har købt fra Med24, som jeg synes var rigtig søde og passer godt til, hvor jeg så binder den fast på dem i begge ender, sådan så at man kan hænge den på sin barnevogn. Jeg har så også valgt her til sidst at så lave ansigter på mine, for jeg synes det kunne være rigtig, rigtig sød, så jeg har lavet 2 forskellige slags ansigter.